forslag til folketingsbeslutning om en styrket indsats for at begrænse pædofili af Peter Skaarup. Forhandlingen er åben. Vi giver ordet til justitsministeren som den første. Værsgo. Tak. Tak for ordet, og tak til Dansk Folkeparti for at have fremsat et vigtigt beslutningsforslag om at styrke indsatsen for bekæmpelse af seksuelle overgreb mod børn. Og dejligt at se interessen i salen. Med forslaget sætter Dansk Folkeparti fokus på en meget vigtig dagsorden, nemlig at barndommen skal være tryg og god. En barndom skal ikke være fyldt med smerte, svigt og misbrug, det siger sig selv, og der slet ikke være præget af modbydelige seksuelle overgreb, som efter min opfattelse, jeg tror sådan set, de flestes opfattelse hører til blandt de mest forfærdelige forbrydelser, der findes. De børn, der udsættes for seksuelle overgreb, oplever et kæmpemæssigt tillidsbrud fra voksne side, og de voksne, der krænker, begår en forfærdelig forbrydelse. De stjæler børnenes barndom. Det er forkert. Så forkert som noget kan være. For som voksne er det jo vores pligt at beskytte børnene, ikke at udnytte dem. Så kan vi gøre mere for at beskytte børnene for seksuelle krænkelser? Ja, det mener jeg godt, vi kan. Og som Dansk Folkeparti også påpeger, så har vi de seneste år set, hvordan udviklingen af forskellige digitale medier har gjort det nemmere at udnytte børn seksuelt. Det skal vi have gjort noget ved, ligesom vi helt generelt selvfølgelig ønsker at bekæmpe overgreb mod børn. Også med nye og mere slagkraftige midler. Derfor præsenterede regeringen i øvrigt sammen med Red Barnet den 17. maj i år, altså for ganske få dage siden, 9 initiativer til bekæmpelse af seksuelle krænkelser mod børn. Initiativerne har til formål at gøre os bedre til at forebygge, afsløre og efterforske seksuelle krænkelser begået mod børn. Samtidig ønsker vi, at dem, der krænker, bliver mødt med mere konsekvens. Det skylder vi børnene, og det skylder vi i øvrigt også retsfølelsen. Jeg vil kort fremhæve initiativerne i udspillet. For det første vil vi skærpe straffen for andet seksuelt forhold end samleje med børn, ligesom vi lægger op til, at straffelovens voldtægtsbestemmelse ændres, så børn ikke kan give samtykke til sex med voksne, der er betydeligt ældre end børnene selv. Derudover ønsker vi at forbyde sexdukker, som fremstår som børn. Vi ønsker at udvide børneattesten. Børneattesten er den attest, man skal fremvise for at få ansættelse i stilling, hvor man for eksempel er betroet arbejdet med børn. Det gælder for eksempel job som underviser eller træner. Vi vil udvide attesten, så det fremover fremgår, hvis en træner eller underviser har begået et overgreb på unge mellem 15 og 17 år. I dag er det sådan, at grænsen er ved 15 år. Og vi vil sikre, at personer, der har begået seksuelle overgreb mod børn, ikke begår nye overgreb, heller ikke uden for Danmarks grænser. Regeringen vil derfor indføre mulighed for, at domstolene kan udstede et udrejseforbud til personer, der er dømt for seksuelle overgreb. Samtidig skal politiet kunne inddrage passet hos den dømte i en periode, hvor udrejseforbuddet gælder. Netop politiet spiller en vigtig rolle, når det handler om at bekæmpe seksuelt misbrug mod børn, det siger næsten sig selv. Så for at styrke politiets efterforskning i sager om seksuelle overgreb mod børn, vil regeringen give mulighed til politiet for at foretage hemmelige ransagninger i sager, hvor en person er mistænkt for at besidde og udbrede seksuelle overgrebsmateriale med børn. Ligesom vi vil indføre en ordning, hvor pengeinstitutter kan dele mistænkelige forhold og over pengeoverførsler vedrørende fjernovergreb med politiet. Som jeg sagde tidligere, så er internettet og sociale medier desværre åbnet nye muligheder for, at digitale krænkelser af børn kan finde sted. Her tænker jeg selvfølgelig særligt på fænomener som grooming, som sextortion, som desværre er blevet mere udbredt i kølvandet på de sociale mediers udbredelse. Og derfor vil vi nedsætte en arbejdsgruppe, der skal se nærmere på behovet for at ændre straffeloven, så den følger med den digitale udvikling. Endelig kan nævnes, at en konkret udmøntning af de resterende midler afsat på finansloven i 2018, indgået mellem den daværende regering og Dansk Folkeparti, vil ske efter oplæg fra sundhedsministeren, selvfølgelig med inddragelse af partierne, som stod bag den aftale på det tidspunkt. Alle disse initiativer skal være med til at give os værktøjer til at bekæmpe seksuelle krænkelser af børn på en mere effektiv måde, end det sker i dag. Til efteråret vil regeringen fremsætte de lovforslag, der skal implementere initiativerne,
og initiativerne skal så træde i kraft fra januar 2020. Jeg vil gerne fastslå, at Dansk Folkepartis beslutningsforslag faktisk indeholder flere gode elementer. For eksempel foreslår Dansk Folkeparti, at vi sikrer bedre uddannelse af politiet, så politiet får de rette værktøjer til at håndtere ofre for seksuel overgreb. Der er ingen tvivl om, at politiet skal være klædt ordentligt på til at klare den meget følsomme opgave, det er at håndtere børn, der har været udsat for seksuel overgreb. Derfor er det, at der allerede en del af grunduddannelsen for politifolk i dag, at de skal lære at håndtere ofre for seksuel overgreb, ligesom den nærmere uddannelse af håndtering af sager om seksuel overgreb, børnesager og videoafhøringer er en del af efter- og videreuddannelsen af politiet. Vi har også allerede i dag specialuddannede videoafhører, som foretager videoafhøring af børnene. Derudover sikrer vi blandt andet med støtte fra Dansk Folkeparti, men jo også fra lang række andre partier i salen, lige undtagen Venstre og Liberal Alliance, med den nye flerårsaftale af politi- og anklagemyndighed for mere og bedre uddannelse til politiet. Der etableres for eksempel et efter- og videreuddannelsestilbud til politiet, som skal målrette politiets håndtering af sager om blandt andet voldtægt, ligesom der er oprettet specialiserede teams i hver eneste af vores politikreds, der skal bidrage med viden om blandt andet voldtægtssager. Der etableres også særlige afhøringsrum, som indrettes under hensyn til, at netop offeret udsat for seksuelle overgreb befinder sig i en særlig sårbar situation, jo ikke mindst i afhøringssituationen. Og jeg mener derfor, at vi på de her måder allerede går langt for at sikre, at politiet får den rette og vigtige uddannelse, som det kræves for at håndtere de her følsomme sager, hvor ofrene har været udsat for seksuelle overgreb. Et andet forslag fra Dansk Folkeparti er at indføre et forbud mod, at personer dømt for seksuelle overgreb mod børn skal kunne have kontakt med mindreårige. Det er jo allerede sådan i dag, at man kan give personer, der er dømt for seksuelle overgreb, fortsat forbud mod kontakt med børn, de ikke kender virtuelt, for eksempel via sociale medier. De vil også kunne forbydes at bo sammen med børn under 18 år, som ikke er deres egne, og at modtage besøg af børn under 18 år, der ikke er ledsaget af en voksen, ligesom de vil kunne frakendes retten til at arbejde med børn. Alt sammen noget, som vi jo også har brugt tid på at snakke os igennem og finde os til rette med her i salen. Et generelt forbud mod fysisk at tage kontakt til børn i andre situationer har jeg svært ved at se, hvordan man ville kunne håndhæve. Men jeg deler Dansk Folkepartis bekymring i forhold til, at vi desværre ser, at voksne mennesker via internettet har muligheder for at tage kontakt til børn med dårlige hensigter, jævnfør det, jeg sagde om grooming lidt tidligere. Derfor indgår det også i regeringens udspil om værn mod voksne, der krænker børn, at der nedsættes en arbejdsgruppe, som skal se på, at straffelovens regler passer til den digitale virkelighed. Arbejdsgruppen vil blandt andet skulle se på, om der skal laves en særlig bestemmelse om grooming, hvor voksne typisk via internettet tager kontakt til børn med det formål at krænke dem seksuelt. Jeg er også helt enig med Dansk Folkeparti i, at personer, der er dømt for seksuel overgreb mod børn, ikke skal kunne foretage overgrebene i andre lande. Derfor vil regeringen med sit udspil, som jeg også nævnte tidligere, give domstolene mulighed for, at domstolene kan udstede et udrejseforbud til personer dømt for seksuel overgreb og give politiet mulighed for at inddrage passet hos den dømte i en periode, hvor udrejseforbuddet gælder. Samlet set er der flere gode elementer i Dansk Folkepartis beslutningsforslag, men vi kan fra regeringens side ikke støtte beslutningsforslaget, da flere af forslagene for eksempel lægger sig op af den gældende lovgivning og praksis. Vi vil i stedet for lytte til alle Folketingets partier i forbindelse med behandlingen af det lovforslag, som vi fremsætter til efteråret, og håber selvfølgelig også, at Dansk Folkeparti vil kunne bakke op om regeringens kommende lovforslag. Men jeg vil gerne igen sige et stort tak til Dansk Folkeparti for de gode intentioner bag beslutningsforslaget og for seriøst at kaste interesse og lys på det her, den her meget, meget vigtige problemstilling. Tak for ordet. Der er en kort bemærkning her, Peter Skorp. Tak for det, og tak til regeringen også, fordi man har lyttet. Jeg var jo faktisk ret glad for at se, at for så vidt angår en del af de punkter, som vi har til behandling her i dag, der var der et pressemøde i mandags, tror jeg det var, hvor man fortalte om, hvordan regeringen ville arbejde videre med det. Så den del er positivt. Det, som jeg synes er stadigvæk er bekymringen og den fælles opgave, vi bør have,
det er den gruppe, som ikke tager imod behandling. Det er jo sådan, at en del heldigvis godt selv kan se, at den er gal, og når de så får deres dom, så indgår de et behandlingsforløb, og så kommer de forhåbentlig ud som bedre mennesker. Men der er en gruppe, der ikke gør, og ikke vil. Hvad tror ministeren, der kan gøres der? Hvad mener ministeren, der skal gøres? Vi har jo selv nogle forslag i Dansk Folkeparti om yderligere medicinsk kastration med videre. Men hvad satser regeringen på der i forhold til den gruppe? Minister? Det er et godt og relevant spørgsmål, og det er stillet så snedigt, så det giver mig anledning til næsten ikke at kunne snige mig udenom at rose Dansk Folkeparti og den tidligere regering. Hvilket ellers ligger mig fjern. Nej, det er faktisk sådan, at som sagt, så gjorde den tidligere regering sammen med Dansk Folkeparti i 2018 det, at man satte midler af til at afdække, hvad for nogle behandlingstilbud er der behov for til personer med seksuelle tanker om børn, med henblik på netop at styrke den indsats, der skulle gøres på området. Der blev lavet en konsulentundersøgelse, som blev offentliggjort i 2019, som blandt andet kortlægger de tilbud og erfaringer og indsatsmuligheder, som der er. Og blandt noget af det, som der peges på, det er øget oplysning og bedre betingelser for adgangen til tilbud. Og der er faktisk, som jeg sagde, midler tilbage fra den finanslovspulje, som skal udmøntes. Og de skal selvfølgelig udmøntes i samarbejde med de partier, der var regeringen dengang, og sammen med Dansk Folkeparti hos sundhedsministeren. Tak. Hr. Peter Skov. Og det er jo spændende, hvordan man kan forvalte nogle midler, og hvad man kan gøre i forhold til den her gruppe. Men spørgsmålet er bare, om det er nok. Altså spørgsmålet er, om det ikke er nødvendigt med noget tvang i forhold til den gruppe omkring medicinsk kastration. Fordi vi ved alle sammen godt, at der er altså nogen, efter at have fået deres dom, der begår ny kriminalitet, eller begår nye overgreb. Det er virkelig den gruppe, som vi har fokus på med den her del af forslaget. Så vil regeringen være med til, at vi stiller det som krav, at man undergår medicinsk kastration, selvfølgelig efter en lægelig vurdering i retten? Minister? Det, som vil være vores første greb i denne her sammenhæng, det vil være at sikre, at vi får foretaget strafskærpelser for seksuelle overgreb mod børn, altså de tilfælde, hvor der ikke er voldtægt, men de tilfælde, hvor der er tale om andre former for seksuelle overgreb. Og der er vores oplæg, at vi lægger 50% oven i straffen. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til justitsministeren. Og så går vi i gang med ordførerne. Den første ordfører er hr. Jeppe Bruus. Hr. Jeppe Bruus fra Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det. Og også herfra tak til Dansk Folkeparti for at vedblive med at være en aktiv partner i at bekæmpe og modarbejde overgreb mod børn. Det er meget, meget væsentligt. Og så er det jo en rigtig fin anledning til, som justitsministeren også finder på, at glæde sig over den samlede pakke af initiativer mod seksuel overgreb mod børn, som regeringen præsenterede i mandags. Noget, som jeg synes er virkelig, virkelig godt, og som jo kommer rundt om mange af de temaer, som vi i hvert fald har brugt de sidste par år på at drøfte. Justitsministeren har ligesom gennemgået de forskellige initiativer, så vi hæfter mig bare ved et par stykker af dem. Det ene, som vi faktisk har fornøjelsen af at arbejde sammen med Dansk Folkepartis ordfører omkring, nemlig en af de første sager, da jeg blev valgt som til Folketinget med retsordfører her for et par år siden, nemlig det her forbud mod børnesexdukker, som man jo kunne undre sig over ikke var ulovligt, men som vi jo med det, vi har fremlagt, gerne vil gøre ulovligt, og en sag, som vi jo har dyrket jo gennem flere år sammen med Dansk Folkeparti, det at få et forbud. Så det er bare et eksempel på, at der er flere initiativer, som også ligger Dansk Folkeparti på sinde, og derfor jo en meget god markering af, at kampen mod de mennesker, der krænker og begår overgreb mod børn og unge, er helt, helt afgørende. Der er folk, der har pædofile tanker. Langt de fleste har heldigvis også den helt normale stopklods, der gør, at de sådan set ikke kunne finde på at udleve de tanker.
og de skal have hjælp, og derfor er det også godt at få, få gjort mere i forhold til rådgivning og hjælp til de, til de personer, der, der har den slags tanker. Og så er der jo svært nogen, der ikke har den stopklods, og de, der er, har man nødt til at falde ekstremt hårdt. Så tak til Dansk Folkeparti for at rejse debatten endnu en gang. Tak for godt samarbejde og mange af de initiativer, og jeg ser frem til også med den pakke, vi har lagt frem. Tænker jeg, at vi kommer til at få nogle gode lovbehandlinger, hvor vi i fællesskab kan få det igennem. Vi kan ikke støtte beslutningsforslaget, som det ligger her i sin helhed. Også af de årsager, som justitsministeren er inde på. Og så har jeg lovet at hilse fra SF og sige, at de heller ikke kan støtte forslaget. Og nu ved jeg ikke, om man må tjekke sin telefon, men nu ser jeg bare lige, om de radikale og konservative er her ikke. Nej, jeg har ikke skulle for dem. Så. Der er lige en kort bemærkning til Socialdemokratiets ordfører, og det er fra hr. Peter Skov. Tak for det, og tak for sådan store træk støtte til, til forslaget. Det, som jeg så mangler i regeringens udspil, det er jo den del, der indgår krænkerne, altså krænkerne, der skal i behandling, for ikke at komme ud og lave ny kriminalitet. Jeg kunne godt tænke mig at spørge Jeppe Bruus, det er lidt det samme, som, som jeg prøvede at få, få justitsministeren til at svare på. Vil Socialdemokratiet være med til en ordning, hvor man lader medicinsk kastration være en del af det med, med tvang, altså når man kommer ind, for at undgå, at man kommer ud igen og laver nye overgreb, at underkaste dem, der ikke ønsker behandling, dem, der ikke vil sætte i øjnene, medicinsk kastration? Hvorfor? Det er et meget, meget voldsomt instrument. Og man kan sige, der er i hvert fald nogle ting, vi kan gøre, før vi når dertil. Altså blandt andet kunne man jo sådan set bruge de penge, som man afsatte i den tidligere regering, og som det har været lidt svært at lokalisere i virkeligheden, på at, at lave bedre behandling og rådgivning osv. Vi har jo drøftet medicinsk kastration på, på flere områder sådan gennem tiden, og jeg må sige, at jeg er nok noget skeptisk over for, om det er sådan et instrument, man skal hive op af kassen. Hr. Peter Skov? Det synes jeg så er brandærgerligt, og jeg er sådan set ligeglad med, hvad tidligere regeringer har gjort. Det, jeg interesserer mig for, det er barnets tarv, altså at hjælpe de børn til ikke at blive udsat for overgreb, og det er det, der bør være vores fokus. Så gennemfører vi så, regeringen gennemfører nogle initiativer, og det er jo vældig godt, men jeg står tilbage med en opfattelse af, at den gruppe krænkere, der får dom og nægter at se i øjnene, at de er syge, får vi ikke rigtig hånd om med det udspil, der er kommet fra regeringen. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad vil man så gøre? Hvad mener hr. Jeppe Bruus, så man vil gøre, hvis man ikke vil være med til medicinsk kastration af den gruppe? Hvorfor? Jamen, der er flere ting, vi jo allerede har gjort. Altså, blandt andet har vi jo indført, at man kan give et opholdsforbud for personer, der begår sexovergreb, og som så ikke kan være, det er jo efter bedre sagen, ikke? Som så får et forbud mod ophold til steder, hvor der er børn, og dermed også jo bliver pålagt den risiko, at politiet kan følge med og rentage, eller ikke rentage, men følge med i, hvad det er, de render rundt og laver. Så det er det her forslag, at vi tager passet fra mennesker osv., så det er jo ikke rigtigt, at vi ikke også har hårde initiativer i kassen. Tak til hr. Jeppe Bruus. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og så er det næste ordfører fra Venstre. Hr. Christoffer Aagaard Melson. Yes. Tak for det, og tak for at fremsætte det her beslutningsforslag. Seksuelle overgreb mod børn er nogle af de mest alvorlige forbrydelser, man kan begå, og det, vi i Venstre er inde i, skal straffes hårdere, end det bliver i dag, og vi skal også gøre mere for at undgå, at det sker. Derfor er vi i Venstre også godt tilfredse med, at regeringen nu har fremlagt deres bud på, hvordan vi styrker indsatsen. For det er i alles interesse, at vi får beskyttet vores børn bedst muligt mod seksuelle krænkelser og overgreb. Det tror jeg ikke, der kan være to meninger om her i lokalet. Jeg er derfor heller ikke i tvivl om, at ministeren, når han indkalder til de kommende drøftelser, er klar til både at lytte til både forslagsstillernes initiativer, men også andre, som måtte bringe gode og relevante forslag med til bordet. For der er behov for, at vi får drøftet løsningsforslagene på det her område.
Helt overordnet ser vi positivt på en stor del af regeringens udspil, især de dele, der omhandler at skærpe straffen for seksuelle overgreb og at personer under 15 år ikke skal kunne give samtykke til sex med en voksen. Men der er også elementer, hvor vi har brug for større klarhed omkring præcis, hvad det er, som der foreslås, blandt andet, hvordan udrejseforbuddet skal fortolkes. Det ser vi frem til at få uddybet ved lejlighed. Der er også elementer af de forslag, Dansk Folkeparti kommer med, som vi gerne vil diskutere, men også spørge mere ind i. Men samlet set kan jeg sige, at vi bakker op om, at der bliver indkaldt til drøftelser, og derfor vælger vi også at stemme for Dansk Folkepartis forslag, som uden vi selvfølgelig en til en kan gå ind så og sige her i dag, at vi støtter alle forslagene. Men vi synes, det er vigtigt, at vi hurtigst muligt får indkaldt til drøftelser, og derfor bakker vi op om forslaget. Tak for det. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Tak til Venstres ordfører. Næste ordfører er fra det radikale Venstre, her Christian Hegaard. Værsgo. Tak for ordet, og tak til Dansk Folkeparti for forslaget om at styrke indsatsen for at begrænse pædofili. Nogle af de værste forbrydelser, man kan begå, det er overgreb mod børn. Og at begå så alvorlige overgreb mod børn, der måtte have seksuelt indhold, der kan jeg næsten ikke komme på noget, der er mere ubehageligt end det. Derfor glæder jeg mig over, at det er noget, som alle Folketingets partier er stærkt interesseret i og gerne vil gøre noget ved. Derfor så kunne vi jo se, at regeringen i starten af ugen kom med et udspil, hvor Radikale Venstre støtter op om flere af de ting, der blev nævnt der. Særligt var forslaget om, at skal overveje at skærpe straffen i forhold til de seksuelle krænkelser, der har med at gøre, som ikke er altså decideret samleje, men som vedrører et andet stærkt indgreb i den personlige intimitet mellem en voksen og et barn. Det er meget vigtigt at sætte fokus på det, og man kan diskutere, om den trappe i dag er for stejl, altså at der ikke er, at der måske er for stor afstand mellem den begået forseelse, når der er tale om noget, der har karakter af samleje, eller hvis det er andet seksuelt indhold end en samleje. Så der er mange gode idéer i regeringens forslag, og det noterer jeg mig, at flere støttepartier herunder Radikale Venstre kunne bakke op om flere idéer. Derfor er jeg jo glad for at se i det her beslutningsforslag, at Dansk Folkeparti nu også gerne vil gøre en styrket indsats for at begrænse pædofili. Jeg savner dog i Dansk Folkepartis beslutningsforslag her, at der er nogle indsatser vedrørende blandt andet det, der har med grooming at gøre, altså det den her tillidsopbyggende fase, hvor en voksen tager kontakt til et barn på de sociale medier. Og det er jo en væsentlig del af det at forebygge de her forfærdelige krænkelser mod børn, at vi også har grooming og andre digitale indsatser med. Det er meget ærgerligt over, at Dansk Folkeparti ikke deler de ambitioner, at de skal med. Derudover er der nogle forslag omkring medicinske kastrering osv., som Radikale Venstre ikke kan støtte op om. Så selvom at de deler intentionen om, at man skal styrke indsatsen for at begrænse pædofili, så synes vi, det er uambitiøst, at der ikke er indhold omkring grooming her i det her beslutningsforslag. Og vi synes, der er nogle af forslagene, som ikke er så hensigtsmæssige her under medicinsk kastrering. Men jeg er glad for, at vi i Folketinget er enige om, det her er en indsats, der skal opprioriteres. Der er ikke to meninger om, hvor forfærdeligt det er at begå overgreb mod børn, og det synes jeg, vi skal holde fast i os og gøre os selv opmærksom på. Der er ikke nogen, der vil det her mere end andre.
Så på den baggrund stemmer Radikale Venstre altså imod dette her beslutningsforslag, og jeg skal hilse fra Enhedslisten og sige, at det samme gør sig gældende for dem. Tak for det. Der er en kort bemærkning her, Peter Skov. Ja, hr. Christian Hegaard har fuldstændig ret i, at der er ikke skrevet noget om grooming og indsatsen mod det, og en kriminalisering af det. Men jeg vil bare sige, at Dansk Folkeparti er helt enige med de radikale, hvis det er det, der er de radikales mening, og det tror jeg, det er, at man skal kriminalisere grooming. Altså det her med, at man forsøger på at nå kontakt til mindreårige og udgiver sig for andre osv. osv. Vi kender det fra diverse tv-udsendelser. Så der tror jeg, vi er helt enige. Så vil jeg godt spørge de radikale ordfører, når man nu taler om, hvad vi har brug for, der skal ske på det her område. Hvad mener de radikale om det med medicinsk kastration? Jeg forstår, man er imod det, men hvad mener man så, der skal ske i forhold til de personer, der nægter at se deres sygdom i øjnene og nægter behandling, mens de sidder inde for deres kriminalitet? Hvorfor? Jeg er glad for, hvis Dansk Folkeparti støtter op om radikale forslag om grooming, og når nu at det ikke er taget med, at Dansk Folkeparti ikke har fremsat det i det her beslutningsforslag, så glæder det mig, hvis det er en del af udviklingen af debatten i dag, at det generelt er noget, vi så ser, at vi skal tage fat på. Det er desuden også fuldstændig klart, at Radikal Venstre ikke blandt andet støtter det, der ligger her i omkring medicinsk kastration. Det kan jeg fuldstændig bekræfte, og derfor skal vi sætte ind med andre forebyggende indsatser, og det ligger Radikale Venstre meget på sinde. Hr. Peter Skov? Ja, og det synes vi jo også er godt med forebyggende indsatser, og det vi skriver om i beslutningsforslaget indeholder en hel masse ord om det og initiativer. Men tilbage står, at vi har en gruppe, og nogle af dem begår ny kriminalitet, når de er færdige med at sidde i fængsel. Vi har en gruppe, som nægter at se i øjnene, at de har et problem. Og den gruppe nægter jo så også behandling. Og så er spørgsmålet der til de radikale, og jeg synes ikke rigtigt, det er noget, der kommer svar på, men jeg vil godt høre en gang til. Hvad ønsker de radikale så at gøre over for det, hvis man ikke vil være med til medicinsk kastration? Hvorfor? Vi tror ikke, medicinsk kastration er vejen frem. Vi tror, der skal en tværfaglig indsats til i samarbejde med den pågældende borger, fordi det, der jo er så enormt vigtigt, det er at have den rigtige behandlingsmæssige indsats efterfølgende. Det er jo det, der gør, at det næste barn ikke bliver udsat for et overgreb. Og det at hindre bare et barns overgreb, vil jo virkelig være værdifuldt for vores samfund, fordi vi jo alle sammen er interesseret i at passe på vores børn, så de får en tryg barndom uden overgreb af nogen art. Tak for det. Der er ikke flere kort bemærkninger. Tak til det radikale Venstres ordfører. Den næste ordfører er fra det konservative Folkeparti, her Mads Andersen. Tak, formand. Og tak til Dansk Folkeparti for et rigtig fint forslag. Man skulle næsten tro, at ministeren og hr. Peter Skov skriver i den samme Word-fil, sådan løbende, for der var godt nok også nogle overlap i forhold til det udspil, ministeren kom med, men det er jo kun positivt. At gøre livet surt for folk, der begår seksuelle krænkelser af små børn, det må være noget af det bedste ved at være retsordfører. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, at forslaget her fra Dansk Folkeparti indeholder rigtig mange gode elementer, og det samme gælder sådan set også udspillet fra regeringen og fra ministeren. Vi har selv som seneste parti i ministeriet altid gjort, hvad vi kunne for at gøre det sværere at være seksuelt krænker af små børn. Hårde straffe, øget behandling i fængslerne og styrket tilsyn i forbindelse med løsladelse er nogle af de elementer, vi selv har slået på trummen for. Og det her taler sådan set lige ind i den opstramning. Vi er en lille smule, som flere andre betænkelige ved det her med medicinsk kastration, og ser det som en absolut sidste udvej, hvis det skal bruges. Vi kan godt støtte forslaget, og det indgår i de videre drøftelser, og ser selvfølgelig frem til et spændende efterår med en masse spændende lovforslag fra ministeren. Tak for ordet. Tak for det. Der er ikke nogen kort bemærkninger til hr. Mads Andersen. Den næste ordfører er hr. Lars Boje Mathiesen fra Nye Borgerlige. Værsgo. Tak. Vores normale retsordfører er desværre til begravelse i Aalborg, så jeg har lov lige at give et par ord med.
Nye Borgerlige kan godt støtte forslaget. Jeg synes ikke, at jeg deler Radikales holdning om, at det her beslutningsforslag er uambitiøs. Jeg har læst en del for beslutningsforslag, og der er rigtig godt beskrevet, hvad forslagsstillerne faktisk ønsker i det her. Så jeg synes ofte, så står der ikke noget beskrevet i beslutningsforslagen. Så jeg synes faktisk, det er meget ambitiøst det her. Så kan der være elementer, hvor vi måske ser på nogle nuancer i det, eller noget andet, men det vil jeg med Linur for at redegøre. I store hele ser vi rigtig mange positive elementer i det her. Vi håber, det kommer til at indgå i de forhandlinger. Og det her det er forslag om, der skal være forhandlinger, og det synes vi absolut er en god idé. Så det støtter vi. Tak til hr. Lars Borg Mathisen. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Næste er hr. Jens Rode fra Kristendemokraterne. Værsgo. Tak for det. Det er jo rigtigt, at der er en del overlap mellem det, regeringen siger, og det, som står i øvrigt meget vel gennemarbejdet beslutningsforslag. Jeg deler hr. Lars Borg Mathisens ord. Det er jo ikke så tit, at vi ser beslutningsforslag, der egentlig er så konkrete, som tilfældet er med det her. Og det gør jo ikke noget, der er overlap i de forskellige dele. Ja, jeg venter lige til hr. Peter Skorp også, fordi det er jo hans forslag. Det gør ikke noget, der er overlap i de forskellige dele. Det viser jo bare, at vi kan og burde kunne samles om den fælles indsats, og det er jeg ganske indsat sikker på, at vi gør. Altså i den her sammenhæng, der, altså politik handler jo modsat af, hvad de fleste tror om, at flest muligt stjæler ens egne idéer. Det er forudsætningen for, at tingene kan blive til noget. Så det er jo ganske udmærket. Det er heller ikke en til en, vi vil kunne støtte op om alle de konkrete ting, der er nævnt i beslutningsforslaget. Men overordnet set mener vi, at det er faktisk så godt og gennemarbejdet, og vi synes også, at opfordringen til at indkalde til forhandlinger i sig selv vægter så tungt, at vi gerne vil bakke op om forslaget. Tak for det. Der er ikke nogen kort bemærkninger. Tak til hr. Jens Rode. Og så er vi nået til ordføreren for forslagsstillerne. Hr. Peter Skov fra Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak til Folketinget for en fin modtagelse af det her forslag, synes jeg sådan i det store hele, og jeg må sige, jeg var meget, meget positivt overrasket, da jeg tror det var i weekenden, hørte, at regeringen også var indstillet på at støtte i hvert fald dele af det her forslag. Og så en tilmed holdt pressemøde i mandags, hvor man fortalte om alle de gode ting, som man vil indføre. Og så kan man selvfølgelig vælge at være den utilfredse, men altså, jeg synes jo, nu er det snart weekend og pinse, og vi skal være glade for alt det, vi kan komme igennem med. Så hvis vi med det her forslag har udøvet et vist moderat pres på regeringen, jamen så er det jo bare positivt, og så kan vi glæde os over, at vi forhåbentlig i den næste folketingssamling, forstår jeg, kommer til at se et forslag fra regeringen, som vi så kan få gennemført, men meget gerne med en forhandling. Fordi som også hr. Lars Borg Mathisen var inde på, og flere andre, jamen så, og det lapper vi lidt i os, så synes vi selv, vi har gjort en del ud af det her forslag, og været lidt kreative også, fordi det er så virkelig vigtigt, at vi hjælper de børn, der potentielt set kan blive udsat for kriminalitet, fordi der er pædofile, der misbruger dem seksuelt, men også kan finde på det igen, altså gøre det flere gange, hvis ikke vi sætter ind på den rigtige måde. Og man må jo sige, at seksuelle overgreb mod børn, det er en af de værste forbrydelser, man overhovedet kan forestille sig, fordi det er forsvarsløse børn, som man udsætter for overgreb og noget, som vedkommende slet ikke kan forholde sig til og ikke har nogen mulighed for at bekæmpe, hverken fysisk eller psykisk. Og vi ved, at de her overgreb i rigtig mange tilfælde forfølger
involverede børn resten af livet. Vi har set den ene historie efter den anden. Jeg husker Elisabeth Zornig for eksempel, der fortæller, hvad hun har været udsat for som helt lille, og som har plaget hende resten af livet, og det er der mange andre, der har været udsat for det samme, og det er jo typisk kvinder, men det er jo også mænd i nogle tilfælde, der udsættes for overgreb, mens de er helt små. Så derfor er det utrolig vigtigt, at vi som samfund meget effektivt og grundigt går til værks for at undgå, at børn bliver udsat for seksuelle overgreb af enhver art. Og som vi så ser på indsatsen nu, så selvom der gøres en fantastisk god indsats af gode kræfter rundt omkring i både vores sundhedssystem, men også vores fængsler, jamen så er der stadigvæk plads til forbedring. Der er mangelfulde ting. Det har vi i hvert fald kunne konstatere, når vi kigger rundt. Og det betyder jo så, når behandlersystemet og fængselssystemet og alle de andre steder har mangel på ressourcer, har mangel på redskaber, jamen så giver vi egentlig de pædofile en for stor indflydelse på deres egen udvikling. For eksempel ved, at de undgår behandling, eller undslår sig behandling, undgår at se det i øjnene, at de er syge og har brug for hjælp. Så er der nogle argumenter for at behandle verden, og vi er også lidt inde på det i beslutningsforslaget, hvor man siger, at vi kan ikke behandle folk og mennesker, som ikke selv indvilger i det. Og det er måske sandt nok. Men vi må også omvendt sørge for som samfund, når det er nogle sårbare børn, at vi har sikkerhed for, at kontrollen med de pædofile er så markant, at vi ikke kan fortsætte med at have deres overgreb. Og af den vej, så kan vi jo så tvinge dem til behandling. Vi kan sørge for, at de her syge tilbøjeligheder, de bliver bekæmpet ved at behandle, intervenere og forhindre. Og der må vi så sige, når vi så ser på situationen nu, så ser vi desværre alt for ofte, at allerede dømte begår nye overgreb, når de bliver løsladt. Og det er jo ganske simpelt, fordi de her pædofile tendenser stadigvæk er intakte og ubehandlede, når de kommer ud af fængslet. Og der er det jo vigtigt, at vi som samfund, i hvert fald når det gælder pædofile, der skal ud af fængslet på et eller andet tidspunkt, sørger for, at vi ikke slipper taget i dem efter løsladelsen. Og det er noget af det, som vi kredser om i det her beslutningsforslag. Og hver gang der er nye børn, som bliver ofre for de her syge mennesker, så er det en katastrofe for de børn, der går ud over. Det er en katastrofe for den familie, der er involveret. Det er en katastrofe for pårørende. Det er en katastrofe for samfundet. Det er en katastrofe for alle de omkostninger, samfundet også påføres. Det er både økonomisk, men det er jo ikke mindst et healingsspørgsmål, der er rigtig svært at komme til livs. Så de pædofile er syge, og syge skal behandles, og derfor er det et centralt tema og element i forslaget, at enhver form for seksuelle overgreb skal resultere i behandling. For gør vi ikke det, så svigter vi som samfund. Så bliver der ofte talt om begrebet straf, om det virker. Det har vi tit snakket om herinde på Christiansborg, og straf er jo ikke altid ideelt, men det er nogle gange det redskab, vi kan bruge. Og der synes vi i forhold til pædofile, at straf er et ekstremt vigtigt element i det her. For straffen, det er jo ikke kun et spørgsmål om, at det skal virke forebyggende over for den dømte. Det skal også virke som en opfyldelse af, at retsbevidstheden bliver tjent. Altså at borgerne kan se, at der er mening med vores retssystem. Vi skal ikke tage sagen i egen hånd. Der er nogen, og det er så samfundet, der sikrer, at straffen bliver ført ud i livet. Så er det så også vigtigt at markere, at pædofile har overtrådt en basal grænse for adfærd i vores samfund, og det er vigtigt for retsfølelsen, som sagt. Over for dem, som har en afvigende seksuel karakter, så er det utrolig vigtigt, at der kommer mere straf, og det lægger regeringen så også op til i deres forslag, fordi man fokuserer meget på andre seksuelle overgreb end det værste, kan man sige, eller det mest omtalte, som børn udsættes for. Men det er jo desværre sådan, at man udsættes for mange forskellige overgreb.
Og derfor synes vi, det er godt, at regeringen reparerer på den del, som man lægger op til i regeringsforslag. Men det er så bare vigtigt, at der også foregår behandling. Og når man øger straffen med 50%, vi kunne godt tænke os, at det blev 100% eller gerne mere, fordi vi synes, det er så afskyeligt, det der finder sted. Når man øger straffen for den del, så synes vi lige så godt, man kan tage skridtet fuldt ud og i det hele taget øge straffen med 100% for alle seksuelle overgreb mod børn. Fordi vi skal gøre alt, hvad vi kan for at sikre, at der ikke kommer nye overgreb. Og det giver jo så en mulighed, når man sidder i fængsel, for behandling netop. Og det er også noget af det, vi taler om her. Så jo længere tid, man sidder i fængsel, jo større mulighed er der for, at man kan blive behandlet sig ud af, at man har den sygdom, som pædofili er. Og så er der den sidegevinst, at man kan ikke lave nye overgreb, mens man sidder i fængsel. Så med det her forslag, der håber vi så, at hele Folketinget vil være med til at sikre, at vi for den her dag, og når regeringens forslag er vedtaget, tager et stort og vigtigt skridt fra Folketingets side for at modvirke overgreb mod børn. Og vi er med på, at det er både et omfangsrigt og sikkert for nogen meget voldsomt indgribende forslag, når vi taler om medicinsk kastration af dem, der ikke modtager behandling i dag. Men vi tror ikke, desto mindre det er nødvendigt, hvis ellers lægen vurderer, at det er det rigtige. Men samtidig må vi også bare sige, at et hvert overgreb mod børn er et problematisk, voldsomt, grænseoverskridende fænomen, som vi kender i vores samfund. Og der er rigtig mange, og der er flere end vi tror, der har traumer for resten af deres liv på grund af det, de har været udsat for som børn. Så måske med det i mente, at vi må vægte de pædofiles rettigheder mindre end de børn, vi absolut gerne vil beskytte, så må vi bare sige, at de pædofile må betale den pris, for at vi som samfund kan passe på vores børn. Og så siger jeg jo tak for en god behandling, som sagt, af Folketinget i forhold til det her forslag. Jeg har egentlig oplevet, at der ikke er nogen, der taler rigtig meget imod det her forslag. Der er nogen, der har synes, at der skulle noget mere med, blandt andet her Christian Hegaard, kriminalisering af grooming, og det ville da være som at løbe en åben dør ind. Det kunne lige så godt have været et punkt i det her forslag også. Så tak for den pæne modtagelse, og håber snart, der sker noget, og jeg håber, at regeringen prioriterer det her højt, sådan at vi får et forslag, der kommer til at blive ført ud i livet, og noget, der kommer til at virke. Så tak for det, og god pinse. Tak for det, hr. Peter Skorp. Der er ikke nogen korte bemærkninger, så da der ikke er flere, der som bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet, og jeg foreslår, at forslaget henvises til retsudvalget. Hvis ingen gør indsigelse, betragter jeg dette som vedtaget. Det er vedtaget.